Hej alle sammen. Og velkommen til min podcast. Jeg har stadigvæk ikke fundet et navn. Jeg ved ikke, hvad det skal hedde. Måske bare min podcast. Jeg ved det ikke. Men jeg ved i hvert fald, jeg har besluttet mig for, at jeg godt kunne tænke mig at lave en podcast, hvor jeg bare kan få lov til at sådan snakke. For jeg elsker at snakke. Jeg elsker virkelig at snakke. Men jeg kan godt mærke, sådan normalt, ikke? For jeg plejede at skrive dagbog, og så er det gået lidt hen til at lave sådan nogle lyddagbøger. Så er jeg gået hen til at lave sådan nogle lyddagbøger, hvor jeg bare sidder og snakker ind i min telefon. Og det har været fucking fedt. Fordi at så kan jeg bare sådan, jeg kan bare få lov til at snakke alle mine problemer ud. Men ja, og det var egentlig også en af grundene til, at jeg gerne ville lave den her podcast. For bare ligesom at sådan, snakke om nogle ting. Have et eller andet at lave. Bare fordi jeg har lyst til det, ærligt talt. Fordi jeg tror, det kunne være sjovt. Jeg sidder lige og ryger en smøg. Så hvis I kan høre mig ryge den, så er det derfor. Men ja, jeg vil gerne lave sådan en podcast, bare for sådan at have noget at give mig til. Fordi jeg tror, det kunne være sjovt. Det føler jeg allerede, jeg har sagt, gentager mig selv. Men jeg ved ikke, hvad den skal handle om. Jeg ved ikke, hvad den skal hedde. Jeg ved ikke. Ja. Det eneste, jeg ved, det er, at jeg vil ikke have, at den er særlig personlig. Den kommer til at blive personlig på nogle punkter. Fordi at jeg kommer til at snakke ud fra min sådan, synsvinkel, mit perspektiv. Og du ved, det er jo min stemme. Men jeg vil ikke have, at den handler om mig. Jeg vil bare gerne snakke. Det kom egentlig lidt af tidligere. Så sad jeg og så YouTube, imens jeg strikkede på min julegave til min veninde. Og så var der sådan en YouTuber, som bare lavede sådan nogle 5-10 minutters lange sådan videoer, hvor han bare snakkede. Og jeg følte mig bare ret inspireret af ham. Fordi, det er koldt. Fordi at jeg synes, at han havde sådan et fedt flow, eller sådan lidt, du ved, som om han bare snakkede om sådan, jeg ved ikke, han snakkede bare om sådan livet. Og måske det er det, jeg gerne vil snakke om på et tidspunkt. Jeg ved det ikke. Jeg tror ærligt talt bare, jeg ser, hvor det her det går hen af. For jeg tror bare, det kunne være sjovt at gøre. Men ja, som sagt, havde jeg lavet nogle lyddagbøger. Nogle lyddagbøger tidligere, hvor jeg ligesom bare sad og snakkede ind i min telefon. Og det var faktisk ret fedt, fordi at, du ved, jeg har det med at snakke i telefon med folk. Og så var der på et tidspunkt, hvor jeg ligesom havde den der følelse af, skulle jeg ringe til hende her, og skulle jeg snakke med min mor om det, jeg havde et eller andet problem, som jeg bare havde brug for at snakke ud om. Men så lod jeg mærke til, at alle, jeg ligesom kunne snakke med det om, der var jeg sådan, de kommer til at have en eller anden response, en eller anden sådan, du ved, respons, hedder det bare det? Det kan godt være. På, eller til, hvad jeg havde at sige. Og det kunne jeg bare ikke magte lige der. Det kunne jeg bare virkelig ikke lige sådan holde til.
Så jeg endte med at lave en lyddagbog, fordi at jeg gerne vil snakke uden at blive afbrudt og uden at ligesom få forslag til, hvordan jeg kan løse mit problem, eller sådan at ved hvad, altså, eller jeg håber I ved, eller du ved, hvordan det er, når man snakker med nogen om noget, og man bare føler, at du ved, på en eller anden måde, de sidder lidt og venter på, hvad de kan tilbyde til samtalen, hvor man egentlig mere bare har brug for at blive hørt. Og der kan man jo så sige, at der kunne jeg måske også godt bare sige til dem, du ved, jeg har ikke brug for sådan konstruktiv et eller andet sådan kritik, eller ikke kritik, men du ved, jeg har ikke brug for sådan hjælp, jeg har ikke brug for at få at vide, hvordan jeg skal se tingene, eller noget, jeg har bare brug for at blive hørt, jeg har bare brug for støtte. Og sådan havde jeg det med det, så jeg satte mig ned og lavede en lyddagbog, og det var mega fedt. Og jeg har faktisk ikke rigtig skrevet i min dagbog siden, fordi jeg bare har lavet de her lyddagbøger i stedet for. Og det har været virkelig godt, så det kan jeg ærligt talt anbefale fucking meget. Bare gå ind på sådan ens mobil, sådan lydoptager, og bare fucking snak i en halv time. Det kan noget. 2 sekunder. Min smag bliver ved med at gå død. Jeg skal lige tønde den. Ja. Men, ja. Som sagt ved jeg ikke, hvad det her podcast skal handle om. Jeg ved ikke, hvad det skal hedde. Jeg ved bare, at jeg gerne vil have et sted, hvor jeg bare kan sådan plapre løs. Og så tænkte jeg, at det kunne være sjovt at udgive. Fordi, why the fuck not? Ja. Ja. Det var egentlig det. Jeg tror egentlig, det var det til at starte med. Nu må vi se, hvornår jeg nogensinde får udgivet det her. Jeg tror, jeg skal spørge min far om hjælp til, hvordan fuck man udgiver sådan noget. Fordi det ved jeg ikke noget om. Og jeg har lidt på fornemmeren, at han måske ved det, eller bedre kan sætte sig ind i, hvordan fuck man udgiver sådan noget her. Så ja. Tak for den her gang. Ja. Vi ses nok på et tidspunkt igen. Eller vi lyttes ved, kan man sige. Hej hej.